Nå, så er kommet så langt i teksterne og i teksten. Men hvad er det egentlig sådan helt rettet, der skal til at forekomme eller være? Fordi at vi snart ved at være i maj, og inden vi ser sommer et par måneder, så har vi sommeren 2016. Vi har så en pind, som har sagt, at han vil sætte militær ind, og så vil han gøre dit dut og dat. Det er spørgsmålet så bare, om han gør det, eller om han ikke gør det, om han også vil bruge hjemmeværnet, eller hvad han vil, det skal jeg ikke kunne sige. Men det, der undrer mig lidt ved det her, det er, hvad med alle de festivaler, der skal være? Skal hegnene være ekstra forstærket? Og skal der i år være noget specielt pigtråd? Det kan man jo spørge sig lidt selv. Jamen, hvor vil du hen med det? Nå, det ved jeg ikke, fordi hvis Søren Pind han ikke vil sætte militær ind, og hvis ikke de vil køre det på den måde, de gør, hvad så? Og hvem skal så passe på festivalsgæsterne, /deltagerne? Jeg kunne godt tænke mig at vide derude hos jer andre her i det ganske land, hvordan og hvorledes det står til, hvad I oplever, hvad I ser. Fordi min klare opfattelse er det, at når vi når til omkring ved sommerferien, og når folketingspolitikerne tager på sommerferie, så er der ikke nogen, der tager ansvar. Det er ikke godt. Absolut ikke. Så lader man stå til. Og samtidig så tror jeg også, man slækker på et eller andet nede i Tyskland. Det har jeg fortalt til en del, og det virker stadigvæk rigtigt. At der er et eller andet, der sker der. Og hvad sker der så? Fordi at de arbejdende, de skal også have ferie. Hvem skal så passe på det hele? Hvem skal sørge for, at festivalsdeltagerne stadigvæk er trygge? Lige præcis. Jeg håber selvfølgelig på det bedste, men jeg synes bare, det er mærkeligt, at man ikke tager forhold for det der. At man bare, som om, at det hele, det kører bare. Der er beredskab, der er det hele nok. Men hvis der var det, hvordan kan det så være, at Søren Pind vil sætte det her militær ind? Det var bare sådan en lille tankevækker. Sidst, men ikke mindst, pas på dig. Hej.